Hej og velkommen til Røgvindrapporten. I dag der skal vi jamme med Røgvindrapporten. Og det skal vi, fordi at det på landsmødet blev besluttet, at der skal være mere musik i FDF. Og jeg har taget sådan nogle her med. Boomwares. Og så siger de en lyd, når man slår med dem. Jeg har taget to sange med, Alberte. Jeg har været på det store internet og har fundet et sted, hvor man kunne lave sådan nogle her. Så det er vores nodeark. Vi skal spille Musen Hannibal, kan jeg se. Og det skal vi bare. På vores musikark her, der er fire farver. Det er de fire farver, vi sidder med her. Så vil du hen af dem her? Ja, men så skal jeg starte nu. Åh nej. Det. Skal vi køre? Prøv at køre. Ja. Hvorfor lyder det så? Jeg kan ikke lyde det her. Tak. Det lyder forkert. Nej, nej. Jo. Nå, så bare så laver det dem som en. Ja. Ja. Nu skal vi i gang med det her. 3, 2, 1, ja. Go! Det var forkert. Nej, du skal den der først. Du var bare klar. Ja, ja. Jeg er normalt ret musikalsk. Og 1, 2, 3, 4. Hey! Skal vi gå videre? Så har jeg taget den sang med. Den er, den er fem bjælker. Åh. Nej, så skal man skifte og sådan noget. 5, 6 farver. Fuck den lede. Ja. Det kan vi godt. Så skal man bare have lidt i skødet. Skal vi have 6 hver? Nej, nej, nej. Vi skal have i alt 6. Okay. Hvilken vil du gerne have? De er lige efter hinanden hele tiden. Jeg skal starte med rød og, og orange. De ligner også hinanden. Der. Det bliver mega godt. Vi skal spille legekærestesang. Ja. Skal vi prøve det? Du kan godt få den her også. Det er det helt rigtigt. Den her skal du kun bruge i omkvædet. Men lyder det ikke fint? Jeg ved virkelig ikke, hvordan jeg skal have det, hvis jeg har slået. Det er rigtig galt. Ja, Magnus, her. Jeg kan ikke høre frem i... Ja, ja. 3, 4. 3, 4.
Det bliver ikke bedre end det. Det var godt. Det lød da også næsten sådan. Man kan da godt høre, hvilken sang det er. Ja. Jeg tror også, jeg får nogle blodsprængninger op. Tak for hjælpen, Magnus. Ja, mange tak. Det var simpelthen alt, hvad vi nåede i den her video, hvor vi spillede med Boomrakkers. Det var fedt. Det var mega fedt. Hvis I selv kunne tænke jer at lege med det ude i kredsen, så er der lige et link her til, hvor man kan lave sådan nogle fine nodeark. Hvis I kunne tænke jer at se Albert og jeg quizze i Mars og Lejr, så klik lige her. Vi ses igen i den næste video. Hej hej!